Her kan vi se et kulstofatom. Kulstof det er nummer 6 i det periodiske system, og det har 6 protoner. Det har dertil også 6 elektroner. Protonen ligger inde i atomets kerne. Normalt så vil de her protoner frastøde hinanden, fordi de alle sammen er positive. Derfor så er kernen også nødt til at bestå af nogle neutroner, som er neutrale, fordi så danser kernekraft, der holder kernen sammen. Hvis ikke vi havde neutroner, så ville alting bare... Der ville ikke kunne eksistere noget, fordi der ville ikke være nogen atomkerner, der kunne holde sig selv sammen. Og på grund af det, så når de bliver holdt sammen med de her neutroner, så bliver kernekraften stærkere end den elektriske fredsstødningskraft fra protonerne. Og jo flere protoner der er, jo flere neutroner skal man også bruge. Det er derfor, man tit ser i en kerne, der har mange protoner, så er der endnu flere neutroner i forhold til, hvor mange protoner der er. Okay, så bare... Nukleontallet er antallet af neutroner plus antallet af protoner i kernen. Når man har sådan en stof her fra det periodiske system, carbon, så kan man se det øverste tal, det er antallet, det er nukleontallet, og det nederste tal er protontallet. På den måde så kan du regne antallet af neutroner ud ved at minus 12 med 6 i det her tilfælde, altså minus nukleontallet med protontallet. Nukleontallet kan også bruges til at regne massen, da protoner og neutroner er langt den største bestanddel af atomets vægt. Og derfor kan man bruge det til at regne en gennemsnitlig atommasse. Okay. Som vi kan se her, så har vi en isotop af lithium. Det eksempel, der er taget fra bogen i kemi. Og en isotop, det er det samme grundstof, bare bygget på en anden måde. Som vi kan se til venstre, så er det et lithiumatom med 3 neutroner i kernen og 3 protoner. Men over til højre har lithium 4 neutroner og 3 protoner. Det er stadigvæk det samme grundstof, men det er stadigvæk anderledes. Men det er en isotop, fordi at, det er stadig samme grundstof, men det er bygget på en anden måde. Og det ændrer nukleontallet, fordi at, der er flere neutroner, men protontallet er stadigvæk det samme. Og forskellen er, at lithium med den ekstra neutron vejer selvfølgelig mere, en unit mere end den til venstre. Og hvis der er også nogle isotoper, som er radioaktive, selvom den samme atom godt kan optræde i en anden isotop uden at være radioaktiv. Ja, her skal vi så snakke om atomets skalmodel. Så det er sådan, at elektronerne i stof, det har stor betydning for dets kemiske egenskaber. Og især elektronerne i et atoms yderste skal er meget afgørende. En skal er bygget op sådan, at den kan have i den nederste skal, der kan den have max 2, så kan den have 8 i nummer 2 skal, 18 i nummer 3 og 32 i nummer 4. Og det er sådan, at reglen for, hvordan de her elektroner de er opsat, lyder på, at det er skal i 2 gange 2. Så det vil sige, at det er 1 gange 1 gange 2 her, og så er det så 2 gange 2 gange 2, det vil sige 8, og så 3 gange 3 gange 3 er 9 gange 2, 18 og så videre. Jeg nåede ikke at lige. Det går nok. Ja, her skal vi så forklare oktetreglen, og oktetreglen det er, at et stof det stræber efter at få udfyldt sit sidste, eller sin yderste skal med elektroner, så der ikke kan være flere. Og så er der også det, der hedder dupletreglen, det er så hvor, altså det er kun stofferne helium og hydrogen, der skal opfylde en regel, hvor der kun kan være 2 i den inderste, eller i den yderste skal. Ellers er det oktetreglen. Men et stof kan få opfyldt sin oktetregel ved at enten indgå i en kovalent binding, en metalbinding eller en ionbinding. Og her er der så en kovalent binding, hvor man kan se, at den deler sine elektroner, altså hydrogen deler sine elektroner med oxygen, og det samme gør den hernede, altså så vil sige, at oxygen den har 6 normalt, og så den har 6, og så har hydrogen 1, og det har hydrogen hernede så også, og så deler de dem så får de 8, altså får
oxygen 8 og hydrogen for 2, og det gør den også hernede, så oxygen får opfyldt sin oktetregel, og hydrogen får opfyldt sin dupletregel. Ja, her skal vi så forklare oktetreglen, og oktetreglen det er, at et stof det stræber efter at få udfyldt sit sidste, eller sin yderste skal med elektroner, så der ikke kan være flere. Og så er der også det, der hedder dupletreglen, det er så, hvor det er kun stofferne helium og hydrogen, der skal opfylde den regel, hvor der kun kan være 2 i den inderste eller i den yderste skal. Ellers er det oktetreglen. Men et stof kan få opfyldt sin oktetregel ved at enten indgå i en kovalent binding, en metalbinding eller en ionbinding. Og her er der så en kovalent binding, hvor man kan se, at den deler sine elektroner, altså hydrogen deler sine elektroner med oxygen, og det samme gør den hernede, så vil det sige, at oxygen den har 6 normalt, og så den har 6, og så har hydrogen 1, og det har hydrogen hernede så også, og så deler de dem så får de 8, altså får oxygen 8 og hydrogen for 2, og det gør den også hernede, så oxygen får opfyldt sin oktetregel, og hydrogen får opfyldt sin dupletregel. Jeg vil hurtigt forklare om grundstoffernes forekomst i den tilgængelige del af jorden. Den tilgængelige del af jorden omfatter jordskorpen, havet og luften, eller atmosfæren. Og det mest almindelige stof i den tilgængelige del af jorden, det er oxygen, og 49,7% af den tilgængelige del af jorden består af oxygen. Og det er altså målt efter masse, oxygens masse. Det er især på grund af havet, da langt den største del af vand det består af oxygen, i og med at det er så stort et atom, og i forhold til hydrogener. Det næstmest almindelige stof er silicium, og det forekommer i blandt andet bjergtyper og også i sand osv.